Velkommen til STU Nordfyn på Bogense Heldagsskole. Skolen ligger i Bogense 100 meter fra kysten i smuk natur og er et tilbud til unge over den skolepligtige alder, det vil sige efter 9. klasse. STU'en tilbyder 5 linjer: have, park og naturpleje, mekanik, reparation og vedligeholdelse, madproduktion, hygiejne og anretning, byggeri og håndværk, kreativitet, musik og drama. Den indeholder også almindelige skolefag, praktikforløb, ekskursioner, sports- og teaterstævner med mere. Et af vores mål er, at vi for at nå de overordnede mål, finder på alle de genveje, der skal til, for at den unge bliver motiveret og kan se en mening med undervisningen. STU Bogense er et lille STU-sted, det vil sige det til at overskue for dem, som kan have svært ved større forsamlinger. Og alle når at lære hinanden at kende. Ring eller skriv for at høre mere.